Og så videre med mere december og jul, for højtiden er lige med brunkager, gran og gaver. Men julen er altså også et fladt stykke rugbrød med sild. Og lige præcis den sølvskinnende fisk er de specialister i her på fabrikken i Hørve, hvor der er travlt for tiden. Det her, det er vores julesild med appelsin og nødder. Lageret er fyldt. Den hedder havfrue marineret sild. Julen står for døren. Det her, det er Lykkebergs brændevindssild. Og fabrikschef Jørgen Andersen er klar med fisk til folket. Det er en sild med masser af krydderier, og så er der hat på. På sildefabrikken Lykkeberg i Hørve går det stærkt i december. Årets julefrokoster venter lige om hjørnet. Og midt i højsæsonen for sild er der spørgsmål, som næsten besvarer sig selv. Om vi har travlt? Ja, vi har travlt. Hver dag kører der op mod 12.000 glas sild igennem maskineriet. Sildene skal videre til forskellige supermarkeder. Og nok har Jørgen Andersen 30 års erfaring med juletravlhed, men der er en grund til, at jeg er blevet gråhåret, og det er jo, at det er en kabale, der hvert år skal gå op. Det gør den som regel, og medarbejderne har ikke noget imod at arbejde hurtigt. Det er da meget rart. Så det er ikke noget at sige. Det klarer vi også. Jo mere du har lavet, tiden flyver jo bare afsted, jo ikke også? Så det er en god ting. Jeg kan godt lide det. Set fra sildens perspektiv er det også lidt som at køre en tur i rutsjebanen herop til jul. Se bare her, hvordan det ser ud, når man giver kameraet en tur i maskinen. Fra december til nytår er der især trængsel på samlebåndet. Vi snakker om vel 1,5 million glas i løbet af efterårssæsonen her. Det kræver en pause indimellem. Det er jo ikke så ringe. Men selv her sniger der sig et par sild ind. Det er en appelsinsild, du. Skal du bare gå til den. Sådan er det hver eneste dag på Lykkeberg. De spiser sild stort set hver dag. For som Jørgen Andersen plejer at sige, en god sild, det går man aldrig fejl af. Nej, det gør man i hvert fald ikke. Og så kan jeg da tilføje, at der er 30 ansatte på Lykkeberg.